Yes, god aften. God tirsdag aften. Nu så skift kamera, fordi det andet kamera er fuldt eller tør for strøm. Jeg er gået i gang med mit sukose gaming igen. Den der Tadami line, jeg vil køre. Så hvis man ikke standser nogen steder, tager det over 4 timer. Hvis man standser, tager det sikkert det dobbelte. Så nu klokken 6 aften, sikkert færdig klokken 5 i morgen tidlig. Men jeg skal lige have tømt kommelseskortet og lade det kamera op her. Så må lige starte med at stille det der kamera der. Yes, så nu lige nu så stoppe det kamera andet her. Lad os stoppe ind. Yes, så har jeg stoppet det andet kamera her. Så vil jeg gå i gang med at lade det op straks. Og strømme flade på det kamera, så fortsætter vi på det her. Og vi kan fortsætte helt andet her. Så vi har 100 liter. Jeg skal se, bare have tømt kommelseskort. Vi er på vej hen til sådan en lille station der. Det hedder Aishu Honko, ikke Aishu Monko. Man kan ikke læse det, men jeg kan, men der står Aishu AUC-Honko. Aishu Honko. Når vi er der, så bliver jeg lige skal huske save gamet, når vi holder stille på stationen. Og når dørene er lukket. Så der er sådan en lille trill derhen, jeg kan lige gå i gang med at optage min kompensation. Nej, den er ved at tabe farten her. Jeg lige gas op her. Lige rundt om hjørnet, det er derhen. Ikke nok, der er mere gas på. Og der er op meget, der er mere fart på. Der står 2,3 grader her.
Må jeg simpelthen give den fuld gas. Her, mens den kæmper sig op der. Det der løber mig op, det der kan løbe frem og tilbage på den måde her. Og vent til, til toget holder der. Jeg har lige siddet 2 timer og siddet og snakket sådan helt manisk, fordi min computer crashede 2 gange. Og jeg lavede popcorn og sådan. Vi skal gå meget op ad bakke, 2,2% opad her. Og de der mærkelige lyde, der bipper, det er sådan nogle vejoverskæringer. Det er de der vejoverskæring her, der larmer. Der bipper der. Så kører vi ud igen. Så kan vi sætte den på 1. Så når det her kamera er flat og strøm, så skifter jeg til det andet der. Der har vi den. ISU Hong Kong. 900 meter. Så vi accelererer tog, vi skal bare faktisk nu til at tage den af der. Jeg skal lige ud og have noget at drikke, fordi jeg er simpelthen så tørstig altid.
600 meter. Jeg kører 20 km i timen. Der er det langsomt. Jeg tænker mig at køre, som jeg gør lige nu, fordi jeg sidder og laver noget andet også. Jeg sidder op og skal kopiere hukommelseskort og alt muligt. Jeg fryser, og nu skal jeg nyse også. Sådan nogle lidt korte perroner, det er nemmere for mig, at jeg bare triller derhen med en langsom hastighed. Så jeg kommer her med 40 km i timen, så kan jeg altså ikke sådan lige bremse, så det passer med perronen. Den der station der, og i Suhongo ligger altså 400 meter der, så er der ingen grund til at gasse op der. Jeg tror, den ligger derinde ved det tårn der. Er det en silo? Men det er første gang, jeg standser ved dem. Så nu gasser toget helt vildt op. Vi går ned ad bakken nu, så skal vi faktisk bremse. Der 1,3 ned ad bakke her. Så det er altså ikke nok at bremse det, men lad os bare gøre lige nu. Kører stadig ikke over 20, og der er 200 meter, så... Så perronen til venstre. Det nemmer jeg... kigger der. Brug hornet, så de er klar over, vi kommer der til Suhongo. Nej, jeg skal bare holde... ja, nu kører du lige ude nu. Bare holde for enden af perronen, så kommer bare ind med her. Vi har ikke nogen passagerer med i dag. Og nu går toget stå, nu skal vi gasse op. Og nu er det meget plus, fordi jeg simpelthen glemte op. Jeg har glemt at slippe bremsen. Jeg har glemt at tage bremsen af. Men vi kører lige ind her og holder, åbner dørene, og så skal vi sidde og blive færdige med at tømme kommelseskort. Men jeg bliver nødt til at gøre det, når toget stopper, fordi jeg får stresset det her. Og her tog kørende, og samtidig skal sidde og kopiere og løbe frem og tilbage. Så. Og det er så Suhongo. Prøv at stikke hovedet ud, det står der. Jeg skal lige bremse lidt. Der er nogle kønne damer her. Jeg skal bremse. Sådan der.
Lad os åbne døren i Aisu Hongo her. Sådan der. Så har vi lige 2 minutter nu til at tømme hukommelseskort. Så skal vi have vores kamerastativ.